Mm. Som förra. Men alligevel så kunne man sige sådan en som 8'er eller for eksempel, det er ikke, han er slet ikke kommet ind i den Magnus højre bak! Kasper venstre bak! Jeg sagde 2, men... Højre bak! Det synes jeg også, i hvert fald i anden halvleg. Ja, jeg synes ikke rigtig 8'eren er ikke rigtig kommet med noget i anden halvleg. Patrick, du dækker venstre bak! Ja, Magnus. Ja, det er godt. Ja, det er lavet til tv. Får han og femte gang kamp. Var det en gæst, der smukkede Mathias. Så jeg tror, hun har skrevet et rune kort ned bakken. Nej. Pille de bumser der om natten. Hvad? Det er her oppe mod mig. Nej, det er den her. Nu er tiden stoppet. Den handler om, hvor langt jeg træner mod lidt rum her mod dømmerbordet. Jamen, hvad med den anden? Den her. Jeg tror bare ikke, du så det. Det er fint, man. Du ser ikke så meget. Det er jo galt. Hvad? Hvad?
Yes.
Stokholms. Ja, det er så lidt over for fat i den nu. Paul er hofte til. Fred. Jeg tror ikke Fred, han gider. Det er hende der, der træner hende, hvor der er nede på. Nej, Magnus, du var i fart, men. Der var hende. Kom og hende. Nu lige, pas lige på det der kamera der.